Så er vi sørme kommet over til sporlaget, og de har jo simpelthen gjort et kæmpe stykke arbejde med at gøre sporet klar til i år. Ja, det er korrekt. Ja. Hvor mange folk har I med i jeres sporlag? Altså aktive, der bygger sporet i selve sporlaget, er vi vel 8 mand. Men når vi så har sporweekender, hvor vi bygger nyt eller omlægger spor, hvad der nu er aktuelt, så er det ikke unormalt, at vi er 20 mand på. Så kommer der en bunke frivillige og hygger med os, og bygger og hygger og har det godt. Det lyder godt. Men det er noget med, at I også har et MobilePay-nummer, hvor man kan overføre nogle penge til for at støtte sporet. Det har vi lige præcis. Og som du kan se der på fladet lige bag ved mig, så er det et meget enkelt nummer. 43 321. Ja. Og vi tager imod alle bidrag, store som små. Ja. Vi er glade for, at I er glade for alt det, vi laver. Ja. Og hvis man har lyst til at kaste lidt mønt efter det, så går pengene jo ubeskåret til forplejning af vores frivillige, til at købe brændstof til vores grej, til at købe nye skovle og hakker, for sådan noget får vi nemlig ikke. Nej. Det skal vi selv holde kørende. Ja. Så alt, hvad vi kan få ind, det bliver brugt og bliver taget imod med kysshånd. Det er fint. Men Hillerød Mountainbike Club, vi vil i hvert fald sige tak for indsatsen, og vi kommer og besøger sporet en anden dag også. I skal være meget velkommen. Det er fint.